Okay, jeg vil fortælle om den vandundersøgelse, vi lavede ude i Risenbro. Og jeg vil starte med åen som økosystem. I åen er det der er det dyr og bakterier, der nedbryder det organiske stof. Og åen domineres så af nedbrydet fødekæden. Derfor så har åen også en vigtig sådan, økologisk betydning, da den renser det vand, der løber igennem åen. Så vil jeg komme forbi Kildebækken, den mellemste å og nedre å. Og Kildebækken, den starter sådan for det meste som kildevæld, hvor det er grundvand, der siver ud i jorden. Den starter dog sådan oftest i et sumpet område, og der siver vandet så ud, eller det er så drænvand, der ledes ud gennem drænrør eller drængrøfter. Kildebækken, den er smal, og den har hurtigt rindende vand, som hele tiden modtager ilt fra luften. Det er nedbryder, der bider plantemateriale i stykker og fordøjer det og indsamler og æder sediment. Der er god iltforhold, fordi at der er meget turbulens i vandet. Den mellemste å, den er karakteriseret ved lav strømhastighed. Planterne i det her vandforløb, eller vandløb, kaldes grøde, og der hvor det står tæt bevokset, der kaldes de så grøde øer. Jo mere turbulens der er, jo bedre iltforhold selvfølgelig, og planternes fotosyntese spiller sådan her en stor rolle for iltkoncentrationen. Der dannes ilt om dagen på grund af planternes fotosyntese, men en hel del respiration om natten, på grund af de dyr og planter og bakterier, der er i. Og det skaber så dårlige iltforhold til gengæld. Vandløbets bugtninger, de er med til at skabe en varieret å og med mange levesteder. Den nedre å er karakteriseret ved lav strømhastighed, og den den løber ofte igennem lavt liggende eng, og den er sådan dyb og vandrig. Betydningen for forurening af åen. Det der har betydning, det er blandt andet sådan afføring af blod og mælkerester fra slagterier og mejerier, og her bliver der sådan udledt meget store mængder organisk stof og plantenæringsstoffer. Hvad vil det sige, hvis åen er forurenet? Det vil sige, at der er meget organisk stof, plantenæringsstoffer og sådan noget som nitrat og fosfat, og så miljøfremmede stoffer. Hvordan vil dyreliv i en å forurenet organisk materiale komme til udtryk og ændre sig i åens forløb? Bakterierne her, de formerer sig, og de danner sådan sorte eller grå belægninger på bund og sten og planter. Når dyr og bakterier de nedbryder det her organiske stof, så sker det via respirationsprocessen. De kan bruge ilten i vandet hurtigere, end der sådan bliver tilført ny ilt. Resultatet er så, at de her dyr de må flygte eller dø, fordi der ikke er mere ilt. Vores fremgangsmåde, det var ved, at vi tog en bakke med vand, og så samlede vi materiale op ned fra vandet af, og der skulle så vand i, for at dyrene ikke døde, fordi det er de brug for. Og ja, vi gjorde det med et net. Og så vores fejlkilde, det er, at i vores anden undersøgelse, den tog vi fra stillestående vand, og det var ikke meningen. Og fordi man ikke skal det, det er fordi, at der er andre dyregrupper i stillestående vand, end i sådan rindende vand.